Velkommen til vores video om fordøjelsessystemet. Her vil vi gennemgå fordøjelsessystemet. Fordøjelse er den proces, hvor mavetarmkanalen optager vigtige næringsstoffer til kroppen og kemisk ændrer ubrugt mad til affald. Tykningen af maden i munden er første trin i fordøjelsen. Spyt sætter fordøjelsen i gang og ændrer den tykkede mad til en blød masse kaldet bolus. Spyttet gør bolusen glat, hvilket gør den lettere at synke, så den kan glide ned i bagerste del af halsen og spiserøret. Bolus passerer nedre lukkemuskel i spiserøret, før den kommer ned i mavesækken. Inde i mavesækken frigøres saltsyre, hvilket bidrager til at nedbryde store madmolekyler til mindre og ændre bolusen til en suppelignende masse. Den flydende bolus kaldes nu chymus, som passerer gennem maveporten og ned i 12-fingertarmen, som er den første del af tyndtarmen. Her vil enzymer fra bugspytkirtlen og galgen fra leveren nedbryde chymus til mindre elementer, som let kan optages fra tarmen og blive brugt af kroppen. Tyndtarmen er på indersiden beklædt med en stærkt foldet slimhinde og bitte små fingerlignende flige kaldet villi. Gennem villi bliver fordøjet mad optaget og overført til blodet. Det er her i tyndtarmen, at alle næringsstoffer og vitaminer optages. Chymus kan transporteres gennem den op til 7 meter lange tyndtarm, før den passerer gennem iliocekalklappen over i tyktarmen. Meget lidt fordøjelse foregår i tyktarmen. Ufordøjet chymus, som kommer over i tyktarmen, opfattes som affald. Affaldet bliver stadig mere fast efterhånden, som det passerer gennem tyktarmen, fordi vand hele tiden bliver optaget fra affaldet. Affaldet eller afføringen samler sig op i endetarmen eller i sidste del af tyktarmen, indtil hjernen giver signal til, at det skal trykkes ud af kroppen.
Spyt sætter fordøjelsen i gang og ændrer den tykkede mad til en blød masse kaldet bolus.